Ja, det er ved at blive nedlagt, det her område her. Så som I så var vi lige derinde. Jeg havde mødt en gammel mand, der gik rundt derinde og fejrede. Jeg ved ikke, om han arbejder eller noget som helst. Det tror jeg faktisk ikke, han gør. Han sagde, han troede ikke, der var noget vejen på, hvis ikke man ødelagde noget. Bevares. Jeg spurgte heller ikke lige, om jeg måtte lave en brænder. Og larme helt vildt. Nu inden vi skal videre, mig og assistenten, så kan vi lige over og tage nogle billeder herover. Bare sådan en masse stillbilleder med mig på og med hende på måske. Og jeg ved ikke, om hun er game på at sidde på, men slukker vi lige. Nå, det var pisse hyggeligt. Lang dag nu. Klokken den er 10 minutter i 6. Og jeg skal lige prøve med at spytte. Og jeg har været afsted på min motorcykel siden klokken 9 i morges. Så er det vist sådan, man kan sige, at sæsonen er i gang. Og vi har haft min smukke assistent der, som har været med på tur. Så nu kører vi hjem. Og det har været en produktiv dag. Med hensyn til materiale og oplevelser og spise. Det er det, vi kalder byslalom. Nu skal jeg hjem og slappe af. Jeg sagde det i en af de andre videoer. Om hvordan man bare kan nyde det her. Det er bare så hyggeligt. Og så er det jo nu åbenbart et par dage siden, at Gex, han nævnte mig i hans ATV-kørevlog. Han er nemlig en af de mennesker, som har allerflest følgere i Danmark. Jeg kender ikke lige de vildeste tal, men han er i hvert fald en af de største. Og han er begyndt at køre ATV, og han synes, det er så fedt. Og han har nævnt mig. Tak for det, Gex. Jeg glæder mig til, at vi skal prøve at køre sammen. Som du selv nævner i din video, så ved jeg ikke helt, hvad indhold der skal komme ud af det. Men det kan aldrig skade at starte et sted. Men det er helt sikkert en kæmpe fordel, det her med at kunne snakke sammen, mens man kører. Det giver et helt andet, en helt anden oplevelse. Så det må vi lige se, om du kan nå at få lavet til den tid. Og ellers så er der nok heller ikke noget. Hold da op, han kørte stærkt. Ellers er der nok heller ikke noget galt, at vi kører rundt og oplever lidt sammen. Så kan du vise mig et sted, og så kan vi klippe sammen med, at vi har kørt stederne. Det skal vi nok finde ud af. Men nu skal jeg i hvert fald hjem, så jeg vil takke af for den her gang. Jeg håber, I følger med på Facebook. Nu nævner det et par videoer siden også, at nu har vi rundet 3300 i dag lørdag den 7. april. Og det er fedt. Men det er lige så fedt, hvis I kommer over på Facebook og følger med der. Så prøv det, facebook.com/japay. Det skulle være lige til. Skriv mig om besked. For eksempel add mig på Steam på PC, hvis I spiller sådan noget som Ride og PUBG, PlayerUnknown Battlegrounds. Sådan nogle ting. Så jeg kan ikke love, at jeg kan spille med alle sammen. Jeg kan heller ikke love, at jeg kan spille med altid. Men en gang imellem, så vil jeg jo lige putte på, at jeg streamer, og så kan vi spille sammen, mens jeg streamer det. Så prøv at kigge derover, og så finde ud af det. Og så må I bare have en rigtig fed aften. Kan I have det godt? Vi ses.